I dag skal vi vise, at der fremstilles vand og CO2 ved at afbrænding af organisk materiale. Og den her gang er det sprit, vi brænder af. Vandet kommer her, og CO2-indikatoren viser, om der kommer CO2. Så værsgo. Og der er en, der tænder på vandet. Det er vores vandpumpe. Og så er der ild i spritten. Brænder vi spritten af. I kan se, CO2-indikatoren begynder stille og roligt at blive lidt mere gul. Og nu sker der så også noget. Det dufter ikke særlig godt. Også sådan på hospitalstil. Og hvis vi kigger rigtig grundigt her, kan vi se, at det begynder at komme dråber ned. Det er ikke meget, men bare lidt. Der kommer lidt. Og så slukker vi det. Fjern lige skålen. Hvad fanden laver du, mand? Og her viser vi så, at der genereres CO2 og vand, når du brænder organisk materiale.